Og velkommen til. I det her afsnit skal vi kigge på at lave en dum ventilator smart. Jeg har tidligere flasset en Sonoff iFan 3 med Tasmota Image. Det linker jeg lige til heroppe. I det her afsnit skal vi så have koblet den til sådan en almindelig dum fan, og så have den puttet ind via MQTT. Men iFan 3 findes hverken i Sonoff-appen eller i Tasmota-appen i Homey, så vi bliver nødt til at smide den ind direkte med MQTT-kommandoer i stedet for. Så det vil jeg vise jer, hvordan man gør. Som man kan se på det her billede, jeg fandt på internettet, så er det rimelig simpelt. Der skal strøm ind i Sonoffen, og så ellers strøm ud til en fan. Og hvis man har lyst, kan man også forbinde ud til en pære. Og det er så, fordi der er nogle loftventilatorer, hvor der er en pære i bunden. Men jeg skal bruge den til sådan en ventilator i min væg, så jeg får ikke brugt selve pæredelen, altså selve relædelen til noget. Men vi kan starte med lige at kigge ind i selve webinterfacet til Sonoffen, så vi kan se, hvilke muligheder der er. Der er den her, der hedder Toggle. Det er bare til selve den del med pæren. Så det er den, vi ikke skal bruge til noget. Og så har vi 0, 1, 2, 3 til selve ventilatoren, hvor 0 er sluk og 3 er max. Og vi kan selvfølgelig lige teste det hele. Hvis jeg trykker på 3, så skulle man gerne kunne høre den her om bagved, at den går rimelig meget mok. Jeg slukker lige igen. En anden vigtig ting herinde, det er selvfølgelig under konfiguration og MQTT. Der skal vi igen have smidt et brugernavn og password, og hostnavnet, det skal selvfølgelig være vores Sonoff, hvor vi har selve den der MQTT broker kørende, som vi har kigget på i en tidligere video. Den kan jeg også lige linke herop til. Så det vil jeg egentlig ikke gøre mere ud af end det, fordi det kan I som sagt se i en af de andre videoer, hvis ikke I har set det. Og hvis vi så kigger herude på information, så står der her MQTT Full Topic Command iFan 3. Og hvad betyder det så? Jo, vi kan prøve at rive den op i en MQTT Explorer, hvilket også er et program, man kan hente gratis på internettet. Og der, hvis vi går ind under Command og iFan 3 og folder den ud, den havde jeg allerede fået ud af, så er der en, der hedder FanSpeed. Det, der så er det sjove ved den her, det er, at den her linje her, command/iFan3/fanspeed, det er den, vi kommer til at bruge til at sende kommandoer til over i selve Homey'en. Så lad os komme over i Flow-editoren og så prøve at få lavet et flow, så vi kan se, hvordan det virker. Vi laver et nyt flow, og vi laver lige en her, der hedder iFan3test. Og når flowet er startet, så vil vi gerne sende en MQTT publish message. Og så skal vi lige overkopiere vores topic herover fra MQTT Exploreren. Og så prøver vi bare, at vi gerne vil starte den på styrke 3. Save. Test. Og nu kan jeg høre, at den er ved at starte derovre. Så ender den lige ned til 0, og så lige får den til at slukke igen. Og det var egentlig første del af den her todelte video. I næste del, der laver vi tilknytningen til en virtuel knap med de forskellige styrker, og så putter den over i Google Home. Sådan så, at vi rent faktisk kan styre den med stemmestyring. Så vi ses bare i næste video.